Hun er ikke død af det der. Se førstepladsen allerede, dit. Jeg har et kill. Du kan easy overhale. Præcis, det er også derfor jeg fortsætter. Jeg er allerede på førstepladsen, og jeg har kun 2 kills. Så. Men vi er også bare flere end dem på vores hold, så chancen for at vi vinder er der. Hvorfor er det, vi mister vores fuel tank? Hvad laver den? Hvad laver mit hold? Fuel station, hallo? Dø, tak. Fint, den er stadig winnable. Selvom vi lige mistede, altså, et dumt point. Så nu hele holdet løber herover, og så løber de bare den der være. Hvad er det for et waffle, dude? Hvad laver vores hold? Så lader de bare den der over være. Ses. Jeg elsker den her shotgun her. Ses. Headshots, de er så broken i det her spil. Ja, defended main computeren. Boom, og nu har vi 4 good points. Puck champ. Puck champ. Let's go, gutter. Hvilken video mangler vi? Vi mangler... Hvad sagde vi manglede? Vi mangler en Kylo-video, så det bliver Kylo. Vi mangler en Kylo-video. Tror du, jeg ikke kan se det, eller hvad laver du? Mistede vi den anden? Den der jeg holdt lige før? Ja, det gjorde vi sgu. Lol. Kan jeg godt have værnet? Ja, det kan jeg godt. Jeg skulle lige huske, jeg ved, jeg glemmer altid, om der er fall damage eller ej i det her spil. Hvor er han, der skød på mig? Okay, han findes åbenbart ikke. Ja, der kommer en villain nu. Eller hero, nu hedder det. Det skal bare væk. Altså, Yoda er en lille fed noob, mand. Hvor du ringe til spillet, Yoda? Fucking meme, jo. Oh my god! Hvorfor er der ikke nogen, der gjorde noget ved Yoda? Han står legit bare op. Hvad laver folk? Gå nu op! Oh my god. De ved ikke, hvad pointet er, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Bang er jo blevet tryhard til Fortnite. Ja, det er true. Han er også blevet god til det. Jeg har set nogle af hans games, han er blevet varm. Langt bedre i hvert fald, end dengang vi spillede sammen. Jo, hvad så Harald? Hvordan hitter det ikke? What? Det var totalt i range, det der. Waffle. Cap alert, dude. Cap alert. Kylo er en forholdsvis nem video at få frem til Bjørnes, fordi Kylo han er ret nem. Hvordan er det ikke en? Hallo? Hvordan er det ikke et pull? Der kommer en hero på mig nu i hvert fald. Kan jeg se på kortet? Jeg skal væk herfra. Jeg skal over til mit hold. Åh.
Slukker lige for mit lysvær, så jeg ikke er så nærmere at blive set. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre, fordi de her to heroes spiller sammen, og mig og Boss, og Gæst, jeg skal spille sammen. Vi har bare ikke kommet på det, har de andre heroes sikkert. Og det er en ny hero, der spiller. Kylo har jeg spillet rigtig meget, men jeg mangler en video til ham. Jeg har en video på de fleste heroes indtil videre, men jeg mangler sgu en video til Kylo. Boss kan have problemer, jeg ser om jeg kan hjælpe ham. Og så er det en fed nu, hvad kan du? Vi ses! Vi ses! Ja! Vi ses, Obi-Wan Kenobi! Ses på grillen, det er et holy shit, du bliver skidt på. Men har du ikke set Star Wars, Sarah? Ved du ikke om Kylo Ren er? Man kan se en Anakin derovre. Ham skal jeg passe lidt på, men han er farlig. Men det er jeg jo også. Hvordan er det ikke et hit? Nu har jeg ikke flere abilities tilbage. Det er mine abilities. Det er abilities, der er varme på Kylo, fordi Kylo han skader ikke så meget i sig selv. Han skader fint, men for eksempel sådan en som Vader skader mere end Kylo. Men Kylos abilities er bare de bedste i hele spillet. Så det er sådan lidt, han er god, fordi han har rigtig gode abilities, men han saver skader bare ikke så meget i forhold til mange andre heroes. Han skader cirka det samme som Yoda, måske lidt mere. Så det, han er god, men han har også sine downfalls. Jeg vil bare spørge, om det var en ny hero, der spiller PC. Nå, jeg spiller egentlig ikke så meget som sådan en main-agtig hero. Jeg spiller egentlig bare lige, hvad der er varmt. Fordi hvis jeg spiller de samme heroes hele tiden, så har jeg ikke så meget diversity i mine YouTube-videoer. Jeg lægger YouTube-videoer op med mine gode games, så... Han kan ikke se mig, fordi jeg slukker for lysværet. Det er så broken, jeg kan slukke for lysværet dit. Det er Lea, der står. Er det ikke det? Kan jeg gå og sneak Lea her? Ses. Jeg kan bare freeze for det er så broken. Hvem døde han til? Døde han samme map? Yoda er en maskine, fordi han er en lille grøn mand. Yoda, han er varm, fordi han er rigtig, rigtig svær at ramme, fordi han er sådan en lille en. Men han skader ikke så meget. Jeg er så god på Kylo, dude. Du forstår det slet ikke. Holy shit. Nu skal jeg passe lidt på, nu mister jeg ret meget liv her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg bliver ramt af, men det er noget, der skader ret meget. Jeg tror, det er AT-18, der skyder på mig der. Der løber sgu en eller anden satan rundt i vores backline. Og den er ikke død endnu! Der er 2 villains på mig, jeg dør. Eller 2 heroes hedder det. Og den er ikke død! What? Oh my god, jeg er så heldig, at jeg ikke døde, da jeg skulle legit have været død. Er du legit ranked 1? Eller hvad siger du, Harald?
Nå ja. Det eneste, der er vigtigt, er den rank, man føler, man er. For der er ikke nogen måde, man kan tjekke det på. Men jeg er nummer 1 streamer i Danmark på Star Wars Battlefront 2. Det er derfor, jeg skriver det i titlen. Hvad så, bro? Hvad kan du? Der røg det bedste ability der. Nu skal jeg bare passe på. Jeg har ikke super meget håb igen. Jeg skal spille lidt safe. Han er en maskine. Tak, bro. Jeg skal bare spille lidt safe. Jeg har kun 500 HP tilbage. Har jeg 10 eller 20, mand? Jeg har kun 500 HP, det er jo meget ingen. Jeg skal bare gå rundt og få mig nogle nemme kills. For hver eneste gang jeg får et kill, så får jeg 25 liv, så jeg skal bare have mig en 10 kills eller sådan noget, så er jeg oppe på det HP, jeg skal have. Eller 5 kills gør det faktisk. Jeg ved, at det hjælper sig bare overhovedet ikke på det. Oh my god, det kill skulle jeg bruge, Palpatine, din fucking noob, mand. Ja, hvis du bliver pushet nu, så kommer jeg ikke til at hjælpe dig. Don't care. Kommer ikke til at hjælpe dig. Du kan dø. Nå, det er nok Luke gået fra. Burde være en villain eller en hero lige her. Jeg ser ham ikke. Er han over mig, eller? Er det en lille Yoda, vi er ude i? Skyd ham! Please! Han står bare foran hele mit hold. Han bliver ikke skudt på. Jeg vil gerne lige have min freeze tilbage, hvis jeg gerne vil fight Yoda ordentligt. Og han døde der. TAT-18. Han tog TAT-18. Hvor er det, der er en person, der består? Der er en person lige her på mappet. Lige ovenpå mig burde der være en. Lige ovenpå mig. Heroppe måske. Har den nu. Ja, fuck mappet. Jeg går og dræber dem herovre. Der er også 2 heroes herovre. Jeg spiller bare med AT-S-10. Så kan jeg godt vinde over de her 2 heroes her. Jeg går ikke rigtig så meget ved det her point, til bliver næst. Hvor langt skal jeg lige tilbage? Holy shit, man. My name is Kylo Ren, you piece of shit. Kylo er ret varm. Jeg kan godt lide ham. Jeg kan godt lide Kylo, men jeg tror bare... Det er sådan... Han er bare en af dem, man er god med, så det var ikke så sjovt længere. Eller, det lyder bare pisse egoistisk. Nevermind, glem hvad jeg sagde. Her er de også kører. BB-8, din fede noob. Nej, please. Ikke være inde på min Kylo-video. Ja, tak. Det var ret varmt freeze, jeg fik på radar, det fik den dræbt. Men nu har jeg bare ikke noget HP, så nu skal jeg virkelig spille den safe. Sådan virkelig.
siger jeg, og hopper på Yoda. Men det var lidt mere calculated fight, da jeg havde ret meget styr på det. Jeg ved ikke lige, hvad han lavede ham der. Jeg tror bare, jeg holder styr på overgrounden, så er der heller ikke så meget kaos. Så kan jeg bare tage dem en efter en. Stille og roligt, i stedet for at fokusere på 1 milliard mennesker, der kaster næse dernede. Det var ikke meningen, jeg skulle slå. Så jeg kan hive dem ud med mit pull her. Ja, det er ikke worth it at stå heroppe som Kylo, to be honest. Det gør ikke rigtig så meget. Jeg mangler bare 37 kills. Kun 37 kills. Sådan der var en af dem i hvert fald. Der var 2 af dem. Jesus, man. What the fuck? Hun kom bare ud af ingenting. Det er også derfor, jeg hader at være noget. Det er ret monkey. Jeg er ret low også. Man har bare 22 kills, så kan vi sagtens dit. ...19 kills. Så længe de ikke får den der, og vi bare får 19 kills, så vinder vi. Ja, det er her. Ja. Jeg kan ikke gøre så meget. Vi får ikke rigtig killsene, man skal bruge. Vi mangler kun 15 kills. Og når vi ikke får killsene, vi skal bruge, så bliver jeg nødt til at gå ned og se, om jeg kan få dem. Og det kan jeg ikke, når der er så meget kaos, der det er umuligt. Og så se det der, altså. Det er bare at få de her karakterer nu, fordi jeg kan ikke nå at få en i øvrigt. Det er også ligegyldigt. Jeg tror, vi har videoen in the back. Så nu er det egentlig bare ned og få den her. Altså et kill mere. Kan vi ikke få det sidste kill? Tabte vi, eller vandt vi? Nej, vi tabte. Hvordan taber vi den der? Nej, hvordan taber vi den der? Nå. Husk at subscribe og like.